Her nyder jeg solnedgang. Skal jeg bare se. Og jeg har taget pistachienødder med. Og så har jeg også cola. Så kan det da heller ikke blive bedre. Jo, det kan det faktisk også. Hvis nu Kjeld havde været med, men han var mega træt, og jeg havde kørt ham træt ude på Mobar Meet. Så vi var derude og se biler. Men så jeg ville bare ned og se det. Jeg ville, hvis nu himlen bliver så smuk, som den var i aftes. Jeg nåede det bare ikke. Men jeg håber det, fordi der er lidt skyer, og der er skyer derude, I kan lige se igen. Og hvis den gør, så tager jeg lige nogle billeder og lægger op. Jeg synes bare, I lige skulle vide, at jeg er vild med at se solnedgang. Solopgangen kommer jeg desværre ikke til at se. Nej, der sover jeg, og jeg sover godt. Som regel lige der omkring. Omkring 4-tiden, der sover jeg rigtig godt. Og så til klokken 8 stykker. Så morgensolen, nej, men det gør ikke noget. Jeg ser, når den går ned, og det er kanon, altså. Den er lige ved at være nede halv nu. Og det går faktisk rigtig stærkt, bare det, jeg sidder og snakker nu, det er... Men jeg kan varmt anbefale det. Tag nu sammen, køb til stranden og se solnedgangen. Den er så smuk, især når det har været så godt vejr. Og der skal altså være lidt skyer, for ellers så er det røde der jo ikke. Men vi må se, om det kommer. Jeg håber på det, fordi der er jo nogen. Det er der. Ja, det var lige lidt om solnedgangen. Hej.